Fuck, der han har skrevet. Gå længere ud, Bille. De var fuldt beskidt, det vand der. Længere ud, Bille. Lidt længere. Bille, længere ud, se. Ikke lad ham løbe i land. Igen. Kom så, Frederik. You can do it. Grib den der. Det kan godt gribe cykel. Ja, min cykel. Grib også den der. Og den her skal du faktisk gribe. Det kunne jeg ikke noget. Jeg har ondt i fødderne, eller? Jeg har faktisk bare våd. Det er fordi, jeg frøs så meget. Du skal nok til at komme op. Film nu. Filmer sgu da også. Ja, Bille, kom nu op. What the fuck? Bille, hvor se? Det der kan jeg gøre i søvn. Jeg kan godt se, der er en ravn der. Og der er en ravn der, og der. Og den der. Pas på, Det er jo varmt lige der. Emil! Hvad? Det var en mobning, det der, Emil. Ja. Må jeg ikke lige gå på den? Jo. Kæft, der bliver. Den står lige ved siden af ravnen. Jeg filmede det. Bille, gå i vej, så I ikke. Frederik, han faldt også i. Jeg gjorde det samme. Øj, det var også